Her var han jo, Rasmus Seebach, med Uanset. Klokken er 8:03. Og lur mig ikke, du står her lige ved siden af os, Rasmus. Det gør jeg. Dejligt. Det er meta, Rasmus. Ja, ja det er alle, han er alle steder. Der er lige kommet et spørgsmål her på sms'en til dig, Rasmus. Kan I ikke spørge Rasmus, om der på Uanset er lidt Lionel Richie indover? Aha. Spørg net om. Okay, det er jeg aldrig blevet spurgt om før. Det ved jeg ikke rigtigt. Hvis det skulle lyde lidt sådan Lionel Richie-agtigt, skulle det i hvert fald virkelig være nogle af de senere Lionel Richie-ting. Hvor han er sådan lidt mere elektronisk. Sådan lidt ubevidst Lionel. Ja, fordi jeg synes egentlig ikke, det lyder særlig meget som Lionel Richie. Men okay, fedt, ja. Hvis det gør. Det gjorde Annette. Hun synes det. Noget, der ikke lyder som Lionel Richie. Det er det, du lavede for 16 år siden. Mm-hmm. Og Johnny, du har, haft gang i saksen over ved dig. Jamen, det er, fordi jeg er jo hiphopper. Og jeg har set dig før. Skal man ikke være flov? Nej, det er han heller ikke. Og jeg har set dig før i en anden sammenhæng. Og det var altså den her. Det at holde nier var ikke det mest brugte våben. Problemer blev håndteret på midten, som der var åben. Så hold fast med mig, jeg flyver sammen. Det edder med old school. Ja, det er fandme old school. Hvor mange år er det siden? Det er 16 år siden. Får vi nogensinde den Rasmus at se igen? Rap Rasmus? Ikke helt den samme. Hvad hedder det? Men man kan, der er faktisk et nummer på mit nye, på mit nye album, hvor jeg... Altså, du vil nok blive sur, hvis jeg kalder det rap, men jeg rapper faktisk en lille smule. Men det er derhen af, eller hvad? Det er det faktisk. Ja. Så du kan ikke helt slippe det alligevel? Nej, det kan jeg ikke. Jeg synes også, at jeg får tit at vide, i hvert fald af mine gamle hiphop-venner, ja. at de, selvom de ikke er særlig vilde med popmusik, så synes de, at der er nogle af mine flows, mine melodier, som er sådan lidt hiphop-agtige. Der er lidt elementer. Det synes jeg måske også faktisk, uanset godt kunne... Altså, det er sådan rimelig rap-agtigt. Men når man går i studiet med Ankerstjerne, er det så ikke også let at blive påvirket til at gå lidt i den retning? Nej, det synes jeg, det er ikke på den måde. Altså, jeg kan sgu ærligt talt bedst lide at skrive melodier. Ja. Men jeg tror ikke, jeg kan løbe fra, at jeg synes, det er fedt, når det også har et flow på en eller anden måde. Ja, okay. Ja. Du er multitalent, Rasmus. Tak. Nå, vi talte lige om en lille smule om dit album. Og så er der kommet et spørgsmål fra Donna, som spørger, hvad kommer det til at hedde, dit album? Jamen, det er jo det, som jeg ikke rigtig må sige. Faktisk må jeg først sige det i morgen, fordi vi har en konkurrence kørende, som man kan nå at være med i. Og albumets titel er tre ord, og forbogstaverne er VKV, så man kan komme med et gæt. Vi krammer... Hvad sagde du sidste bogstaver? V. Vi krammer vildt. Verden. Ja, hvor sødt. Det er lidt smukt, det der. Da godt være. Det kan være, at vi ikke kan nå at ændre det, faktisk. Ja. Og Lene, hun vil gerne lige høre, om du kan love, at du kommer på Nibe Festival næste år? Jeg kan ikke love det, men jeg vil rigtig gerne. Okay. Hele turplanen er ikke lagt endnu, så jeg ved det faktisk ikke. Er det noget, du selv gør, eller er der andre, der siger, det her, altså, det skal der, du så bruge din sommer? Jeg har en god ven, der hedder Jakob, som står for det, og han er rigtig god til det. Okay, så man kan godt sådan sige, hey, hvis det kunne lade sig gøre, så ville jeg egentlig godt lige spille det der. Det kan man godt. Eller kunne vi undgå at... Jamen, der er virkelig få ting, jeg vil undgå, og der er faktisk ikke nogen, jeg ikke vil spille for. Hvordan har du det med festivaljobs? Fordi fra publikums perspektiv, så er det jo en stor synge med fest i hvert fald. Ja. Ja. Det er fedt. Det synes jeg er sjovt. Du kan også godt lide det. Ja, jeg synes, det er skideskægt. Ja. Rasmus, jeg ved, I skal til Randers nu. Det er rigtigt. Det er jeg ked at høre. Ja, men ikke snakker ved. Det har i hvert fald været hyggeligt at være her. Ja, helt sikkert. Du er meget velkommen en anden gang. Jamen, tak. Det er godt at vide. Og held og lykke med musikken. Mange tak. Godmorgen. Tak.